Hej og velkommen til endnu en produktvideo fra Soundstore Excel. I dag skal vi kigge på en Dynacore kraftforstærker. Det er L1300FD, og det er en super fed forstærker med indbygget DSP. Dynacore er kendt for kvalitet, og den her forstærker er ikke nogen undtagelse. Den er virkelig let at bruge. Den indbyggede DSP er super simpel. Du kan bare vælge et preset, der passer til det, du skal bruge den til, og så er du sådan set i gang. Hvis du gerne vil lidt mere, så har hver kanal også både en parametrisk og en grafisk equalizer, og du kan selvfølgelig gemme dine egen presets. Derudover så kan du frit rute inputs, så du kan vælge et input, for eksempel går til begge kanaler, eller selvfølgelig bare et input til hver kanal, som den kommer som. Øhm, den kan kobles, og så er den stabil hen til 2 ohm, og det er der ikke særlig mange forstærkere, der i den her prisklasse. Hvis du lige vil tjekke, om den passer til dine passive højtalere, det vil sige, om den leverer nok power til at drive dem, jamen så tag lige et kig ned i specifikationerne. De står lige her nedenunder. Men overordnet set, så er det en virkelig fed forstærker, som har rigtig mange muligheder. Og øh, så ser den også virkelig godt ud og vejer ikke særlig meget. Det er kun lige under 13 kg. Øhm, så hvis du står og mangler en fed forstærker til dit setup, jamen så tjek din Accord L1300FD ud. Den er virkelig alle pengene værd.